Hey YouTube, i dag vil vi lige vise jer noget ind på vores server. Der var noget Herobrine her. Og jeg har Halgaard med mig på linjen. Ja, bedre kendt som Mainpass. Ja, Mainpass. Nu skal I prøve at se her. Ja, Herobrine. Jeg ved bare ikke, der er en eller anden bug ved det. Only God can help you now. Og så forsvinder han. Ja, der er en eller anden bug ved det. Okay, rolig. Hey, prøv at slå gut fra. Hey, han er her nu. Og nu sådan. Hey, prøv at slå gut fra, så ser vi, hvad han gør. Fuck, han dræber mig! Eller var det fordi, jeg gik i ilden? Han er stadig. Prøv at lade være. Han er stadig. Ej, Herobrine. Jeg synes, det er mega fedt, så vi havde lige lyst til at optage det. Men vi ses næste gang. Hej YouTube.